Vi får en lille rundvisning på stadion sammen med vores børnereporter Victor og Vestegnsdrengen Mikkel Thysen. Hvis der er nogen, der kender stadion godt, så er det Thysen. Prøv at se, hvad Victor fik lov til at snuppe med hjem. Lad os se, hvad det gik ud på. Hvad er det, Victor? Hvad er det, Thysen? Hvad så? Den er tung, mand. Har alle deres faste pladser, eller ligesom, hvem der kommer først? Alle har deres faste pladser. Jeg kan se, at Kalenberg, han sidder for eksempel der, hvor der står Kong Kalle. Han bliver kaldt Kalle jo. Så han har sørget for, at der ikke er andre, der sætter sig på hans plads. Hvad gør du, hvis Bulla, han sidder på din plads? Ja, Bulla, han er lidt større end mig. Så han er en af dem, jeg ikke kan tage i en slåskamp. Så han får lov til at sidde der, og så skifter jeg plads. Hvor I lang tid her i omklædningsrummet, eller? Ja, yeah, jeg gør i hvert fald. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, at vi har det, der hedder klubliv. At vi sidder efter træning, så sidder vi og snakker og fortæller røverhistorier. Så nogle gange bliver der spillet lidt bold herinde, men det må vi ikke. Så det ved du ikke, at det sker. Hvad? Ja, lige præcis. Kan jeg lige vise dig lidt rundt her? Det siger sig selv. Her der går vi i bad. Men vi har faktisk noget meget sjovt her. De her bassiner her, vi har to stykker af dem, de bliver fyldt op med vand med en eneste morgen. Og så bruger vi de der spande der, som der ligger derovre, dem fylder vi op med is. Og så hælder vi dem op i, og så skal vi stå der. Er det sådan noget taberne interval eller sådan på en straf? Nej, taberne interval, de skal stå inde på mållinjen. Så skal de stå med bukserne af, og så må vi andre, vi må sparke på dem. Men det her, det er rigtig godt for kroppen, så det er derfor, at vi gør det. Der er også cola og soda. Drikker I dem, mens I står der eller noget? Jamen, kan man lige stille dem på kanten? Trænerne ved ikke, at de er der. Så det er vores emne, så det skulle ikke have sagt højt. Så har vi en masse citater op på væggene. Det er nogle citater, som der betyder noget individuelt for alle spillerne. Så når man går igennem tunnelen her, så kigger man på dem i. Den er for eksempel her. Og så står der, don't wish for it, fight for it. Og så kigger jeg altid på den, inden jeg går på banen og skal spille kamp. Hvordan er det at stå her, når man skal komme ind til banen, og fansen råber og skriger? Det er en rigtig fed følelse. Lige her, når man står her, så er der sådan 4-5 minutter til kampen den starter. Og der kan man godt mærke, at adrenalinen pumper i kroppen, og nu vil man bare gerne ud og spille noget fodbold. Så det er en rigtig fed følelse. Skal jeg? Ja. Så siger du til, at vi hopper herop, så kan du prøve at sidde lidt her. Kan jeg godt. Altså, når I spiller kamp, og sidder du så på Laudrup Lounge, eller? Nu når jeg er skadet, så tror jeg, kommer til at tilbringe rigtig meget tid nede bag målet. Altså ved siden? Ja, jeg synes, der er en rigtig, rigtig fed stemning dernede. Og nu står du jo ligesom og dirigeret hele tiden siden under FCK-kampen. Hvordan var det? Arh, det var en rigtig, rigtig fed oplevelse. Vi stod jo oppe på det lille plateau, som du kan se deroppe lige ved indgangen. Og det er ikke særlig holdbart, så det rystede lidt, når man stod deroppe, og jeg stod på krykker jo. Men det var en rigtig, rigtig fed oplevelse og en sindssygt fed stemning. Det skal du prøve en dag. Så kan det være, at der skal stå og stige og slagsangene. Hvad, må krasse ikke betæres? Nej, åbenbart ikke. Du kan da tage skiltet med, så har du da fået et minde herfra. Maria har sagt, at vi godt må tage det. Jeg tror lige, jeg snupper det. Og du må ikke tage skiltet med. Det er da meget sjovt. Er det ikke meget sjovt at tage det med?
Skal vi gå op og kigge på kabetårn? Ja. Ved du, hvorfor det er, man ikke må betræde græsset? Ja, jeg tror det er i gang med at så mit græs. Og så kunne jeg forestille mig nu her, at det er lidt sårbart. Så hvis man går ned og spiller på det, så ødelægger man banen. Jeg har hørt et rygte om, at du kan nogle Brøndby-sange. Du kan da hoppe op i kabetårnet, hvis det er, så lige synge nogle sange. Ja, det er jo helt sikkert. Skal jeg holde den der? Og så skal du vende dig om, fordi du skal jo synge ud til alle fansene. Men skal jeg indrømme noget? Det eneste, jeg kan med de der sange, det er at synge lo lo lo. Ja, så lad os da høre det. Nej, den er værd. Stoltheden, den er kolossal. Ja, sådan der. Kan du se sådan noget? Ja, du kan blive en god kabo en dag. Tusind tak til Mikkel, fordi han havde tid til at vise os rundt på Brøndby Stadion og fortælle om, hvordan det var at være fodboldspiller. Ja, der kommer jo selvfølgelig flere indslag om Brøndby Stadion. Så husk at følge med. Det bliver rigtig godt. Jeg skal desværre gå næsten. Jeg skal gå sådan her på 30. Hvordan vi skal der? Hvor er din skade? Er det venstre eller højre? Venstre er Kilsing. Kilsing, det er det ved med hælen, er det ikke? Ja. Hvor? Victor bare så mega heldig. Gid jo mig, der var på rundvisning med Thy. Ja, jeg glæder mig sammen til at se, hvor det skal hen næste gang.